Den her video, den handler om, hvad et break-even det er. Det kalder man også for en nulpunktsberegning. Definitionsmæssigt så er det, vi skal lave, det er en beregning, der viser, hvornår fortjenesten er lig med omkostningerne. Det vil altså sige, hvor meget der skal sælges eller omsættes for, før at alle de faste omkostninger er dækket. Vi tager lige først et blik på den figur, der er herovre. Den viser nemlig, hvad det er, det går ud på. På y-aksen, der måler vi i dollars, og på x-aksen, der måler vi i antal enheder. Det, som den her figur her, den så viser, det er, hvis vi tager den linje, der går hele vejen henad her, den repræsenterer alle de faste omkostninger. Fordi alle de faste omkostninger, de er jo per definitionsmæssigt faste, det vil sige, de er uændret, uanset hvor mange styk det er, at vi sælger. Den skrå linje, der går her, der står contribution, og det kan vi også bruge vores dækningsbidrag, altså eller vores bruttofortjeneste, det vi tjener per antal enheder. Og som I kan se her, når vi er fra den venstre side af mærket, så er der tale om et loss, et tab, fordi at den fortjeneste, der er på de produkter, vi sælger, er ikke stor nok til at dække den faste omkostning, som vi har. Men ligesom vi sælger flere og flere produkter, så tjener vi jo flere og flere penge, og lige i det punkt der er der tale om et break-even eller vores nulpunkt. For lige der er vores fortjeneste, som er den grå akse, lige med vores faste omkostninger. Og alt hvad der sælges derfra, det er sådan set overskud for virksomheden. Det vil vi lige prøve selv at gøre ved et tænkt eksempel. Og i det her eksempel her, der skal vi lave et juleevent for Toys R Us i form af noget skattejagt. Jeg har i første omgang lavet et lille budget på, hvad det er, at det her det kommer til at koste, hvad jeg forventer, det kommer til at koste. Der er for eksempel nogle personaleomkostninger i form af afholdelsen af eventet. Der går jeg ind og sætter en timeløn og antal timer og hvor mange ansatte, og de 3 gange sammen giver så de 4.000 kroner, som det altså koster mig alt i alt for personaleomkostningerne på at afholde det. Andre omkostninger i det her eksempel her, der er også noget i form af noget planlægning. Der er noget med noget app, det kunne være, det skulle være et eller andet Pokémon Go-agtigt inspireret skattejagt for børnene til en omkostning på 25.000. Der skal laves noget læringsmateriale, vi skal måske indrette og udsmykke vores butik, og der vil også skulle laves noget markedsføring. Alt i alt så er der omkostninger for 47.200 kroner, og det er selvfølgelig fået ved at summere alle de omkostninger, jeg har herude. Som I kan se herover, formen for at lave et break-even eller en nulpunktsberegning, det er, at vi skal sige alle vores kapacitetsomkostninger divideret med virksomhedens dækningsgrad. Indtil videre, der har jeg jo beregnet alle de kapacitetsomkostninger, der er, så nu skal vi altså beregne dækningsgraden. Og dækningsgraden, den er bare et udtryk for, hvor meget virksomheden den tjener i procent på de solgte varer, når alle de variable omkostninger er dækket, trukket fra omsætningen. Vi skal lige bruge nogle oplysninger for vores Toys R Us. Og vi har været inde i deres årsregnskab, og så har vi set, at Toys R Us, de omsætter for 3 milliarder. Den er lige der. Vi har også været inde i deres regnskab og se, at deres vareforbrug var på 2,5 milliard. Den var lige der. Så nu kan vi beregne deres bruttofortjeneste ved at sige omsætning minus vareforbrug. Altså tjener Toys R Us her 0,5 milliard kroner på alle de varer, som de har solgt. Nu beregner vi deres bruttoavanceprocent, og det får vi bare ved at sige deres bruttofortjeneste divideret med deres omsætning. Og der står, vi sætter det lige selvfølgelig i procent, og rundet op, så svarer det til 17%. Det betyder bare, at når de sælger en vare for eksempel 100 kroner, jamen så tjener de i gennemsnit 17 kroner på de varer.
fordi det er taget fra årsregnskabet, så bliver min bruttoavanceprocent jo et gennemsnit, fordi det er alle varens produkter, der er talt med i henholdsvis omsætning og vareforbrug. Det er vist på tide nu, at vi lige siger, at i det her tilfælde, der bruger jeg bruttoavanceprocenten og dækningsgraden som det samme. Det er ikke helt rigtigt. Havde der nu været nogle variable salgsomkostninger, for eksempel i form af, at sælgeren sælger produktet, han får en eller anden fortjeneste eller en lille avance i form af noget ekstra løn, så skulle man faktisk trække den fra os for at komme ned til dækningsgraden. Men i mange tilfælde, så kan vi bruge bruttoavanceprocenten som erstatning for dækningsgraden. Nu kan vi beregne vores break-even, og det får vi ved at sige vores kapacitetsomkostninger i alt, divideret med vores bruttoavanceprocent. Så det vil altså sige, at for at det her event, jeg nu engang vil lave herop, at det er en god idé for virksomheden, eller man kan i hvert fald sige, for at alle dens omkostninger er dækket, så skal det her event altså generere et ekstra salg på 283.200 kroner. Vi skal jo tænke på, at nogle kunder vil jo komme i butikken alligevel, uden vi havde lavet eventet, så det er altså noget ekstra, der skal laves, for at det her, det ligesom rent økonomisk går lige op. Jeg kan lige kontrollere, at min beregning den er rigtig. Det gør jeg lige ved at sige, jamen jeg har jo den her, den her ekstra omsætning, og hvis jeg ganger den med min bruttoavanceprocent, så får jeg jo egentlig min bruttofortjeneste på det salg, jeg har her, og det skulle meget gerne give 47.200, og det kan vi se, at det gør. Det vil altså sige, at jeg har ud af de 283.200 kroner, jeg har omsat for, der har jeg tjent 47.200, og det er jo lige præcis det, jeg skulle bruge for at dække det her event, således at det næste, der vil vi lige prøve at lave den her illustration, som der er herovre på baggrund af det data, som vi lige har arbejdet med. Det allerførste jeg gør, det er, at jeg sætter lige nogle tal fra omsætningen. Og jeg kan jo se herover, at jeg skal op på 283.200 for at det går i 0. Så jeg tænker, at hvis den starter med at være 0, og så stiger den med 50.000, så kan jeg få noget data, således jeg kan begynde at tegne en graf herover. Jeg siger 50.000, og den næste skal så være den der, og så lægger jeg 50.000 til, og så skulle den gerne lægge 50.000 til hele vejen ned her. Det gør den også, det ser rigtigt ud. Vores kapacitetsomkostninger, jamen uanset om vi sælger noget eller ej, så er kapacitetsomkostningen den samme på 47.200 kroner. Den vil jeg gerne trække ned, så den låser jeg lige. Så skulle den gerne bare bestå der. Nu kan jeg sådan set begynde at tegne det første af det, jeg skal bruge til min graf herovre. Og en smart måde at gøre det på, når jeg skal til at tegne noget, det er faktisk at markere det data, jeg har. Jeg tager også teksten med herop, og så prøver jeg på min computer at trykke Alt F1. Så kommer den med et forslag til en graf, og så kan jeg så se, om jeg synes, at det giver mening, eller om jeg måske skal prøve at vælge en anden. Jeg trykker nu Alt F1, og så kommer der sådan en herfra. Jeg kan godt se, at den ligner jo ikke rigtigt det, der er herovre, så jeg prøver lige at højreklikke på den. Sige skift diagramtype. Jeg tror, jeg skal have sådan noget XY-koordinater her. Vi tager lige den kammerat der, og så napper jeg den der. Som I kan se her, vi tager den lige der. Og OK. Som I kan se nu, så har jeg mine kapacitetsomkostninger, de er faste, og de er altså det samme uanset hvor stor min omsætning er, som jeg har ud af der. Nu vil vi gerne have tegnet, så det var den første streg, jeg har her nu. Det er alle mine kapacitetsomkostninger, der er konstante. Nu skal jeg tegne den skrå streg her, og det er den, der jo er udtrykt ved hjælp af vores dækningsbidrag. Altså så meget vi tjener, når det er, at omsætningen, salget, det begynder at stige. Og herover for at beregne det,
så kan jeg jo sige, at der står et 0 der. Den streg, der er der, det betyder bare, at der er et 0. Det er jo min omsætning gange de 17%, fordi jeg tjener 17% af min omsætning. Det beregnede vi jo herover. Den låser jeg lige. Og hvis jeg ikke har solgt for noget, så har jeg jo sjovt nok heller ikke tjent noget. Og jeg trækker bare den her ned. Og så kan jeg se, jamen, i takt med, at jeg kommer til at herover sælge mere og mere, jamen så stiger min indtjening også stille og roligt. Nu vil vi lige prøve at sætte det data ind, således jeg får den her skrå streg, der er heroppe også. En måde at gøre det på, det er at klikke i sit diagram, højreklik på det og sige vælge data. Der er en knap her, der hedder tilføj, så kan jeg få lov til at tilføje ekstra data, og det vil jeg gerne. Det kommer det her frem, den skal hedde dækningsbidrag, det er jo det stregen den viser, dækningsbidrag. X-værdier spørger den så om, jamen det er min omsætning, så jeg går ned i den her, så markerer jeg lige min omsætning, så tager den alle de værdier, og mine Y-værdier, det er mit dækningsbidrag, som vi har lige der. Og voilà. Så som I kan se her, så har vi nu faktisk fået den graf, som I så før. Jeg har her ud af de faste omkostninger, der forløber vandret, og stille og roligt som mit salg det begynder at stige, så tjener jeg flere og flere penge, og lige præcis i det punkt der, hvor de skærer hinanden, det er der vores break-even den er. Jeg vil lige som det sidste, der vil jeg lige tilføje det nulpunkt, jeg beregnede herover først, fordi at jeg kan se her, at når omsætningen den stiger fra 250.000 til 300.000, jamen så er det faktisk et eller andet sted derimellem for at dække de faste omkostninger. Så vi markerer lige det der og sætter ned. Og her der fandt jeg ud af, at det var min omsætning, og den her, den kan jeg også bare trække ned. Og I kan se lige præcis i den omsætning der, det er der, hvor de faste omkostninger, der lige præcis er dækket fra vores dækningsbidrag af. Lige en lille ting mere nu i den her graf her I så før, der stod der jo units ud af, altså antal enheder, der skal sælges. Og herover der bruger jeg omsætningen. En måde at gøre det på, det er at tage udgangspunkt i et produkt. Det kunne være en bil, eller noget Lego, eller hvad det må være, og så se på, hvor mange stykker skal jeg sælge af dem her, for at det går i 0. Så jeg har bare et produkt her, det har en salgspris på 450 kroner. Min kostpris er 375, altså tjener jeg 75 kroner hver eneste gang, at jeg sælger et stykke. Så jeg kan altså nu beregne min nulpunkts afsætning, det vil sige, hvor mange stykker skal jeg sælge af det her, for at den omkostning her er dækket. Jeg siger bare omkostningen, dividerer det med det jeg tjener per enhed. Den låser jeg lige, og så kan jeg trække ned. Og det var... Yes, vi skal lige have det her rettet. 629 er sådan set rigtigt, men det skal ikke stå hele vejen ned der. For at beregne vores 0 punkts afsætning, så det er så mange styk vi skal sælge for at det går i 0. Der siger vi bare vores omkostning, vores kapacitetsomkostning divideret med så meget vi tjener per styk vi sælger. Og der ser jeg de 629 igen. Altså skal man sælge 629 styk for at vi har dækket alle vores omkostninger.